Kom så! Go! Og der er lige noget til piger. 1, 2, 3, 4, 5, Godt, Kian. Kom så! 7, Det er stærkt! 9, Du bliver bare ved! 10. Kom så, Kian. 11, Kom så! 12, Det er pisse fucking godt! 13. Kom så, Kian. 14. Kom så. Ja! 14. Kom, Easy! Kian. Easy! Du har masser af tid! Godt! 15. 16. Sådan der! Kom så! Op på 22! Kom så! Kom så! Kom, Kian. Kom så! 2 sekunder, så er den, Du Kian. er på 17. Skal der ind mere i hus? Godt, vi har ikke tid til luft! Det er nu! Indtil nu! Godt! Indtil nu! Kom så, den Nu! sidste. Kom så! Stærkt!